Da Storbritanniens premierminister Theresa Mays meddelelse om, at artikel 50 kan træde i kraft med henblik på landets udtræden af EU, er der tale om en markering af det måske mest skelsættende øjeblik for den europæiske union, siden fundamentet blev lagt med underskrivelsen af Rom-traktaten for 60 år siden, den 25. marts 1957. Med Theresa Mays tidligere udmelding om, at det bliver den hårde Brexit, der skal forhandles om, er der op til svære forhandlinger mellem Storbritannien og EU, hvor det kræves, eller der kræves enstemmighed mellem 27 lande, medlemslande, og at en aftale får træde i kraft. Hendes budskab er, med egne grænser vil have absolut topprioritet, med en britisk adgang til det indre marked og med adgang forbudt for arbejdskraftens fri bevægelighed for EU. En form for indirekte medlemskab af EU's toldunion og det indre marked, som f.eks. Norge har, vil ikke være en mulighed med den britiske prioritering af fuld kontrol med EU's migration til Storbritannien. I de næste 25 minutter skal det handle om, hvilke muligheder der er for en aftale mellem Storbritannien og EU bliver til noget eller ikke. Velkommen til Margrethe Auken, medlem af Europaparlamentet for SF, og Jørgen Dohrmann, som er medlem af Europaparlamentet for Dansk Folkeparti. Tak. Lad mig starte med dig, Margrethe. Det er mere sådan en kontant udtalelse fra Theresa May. Der er kun én vej for Storbritannien ud i verden og uden nogen form for EU-medlemskab. Ja, altså det er på månen, det der, og det tror jeg også, der er altså folk, der bare sådan er lidt inde i det i England, er klar over, at det er der jo ikke noget, der hedder. De vil under alle omstændigheder være nødt til at få aftaler med en hel masse, og for eksempel sådan noget som, hvis de siger, de kan nøjes med en WTO-aftale, altså den der i FN-regi, man så må sige, den vil jo pålægge dem en masse told. Altså, jeg ved, den er jo ikke attraktiv, og jeg ved simpelthen ikke rigtigt, hvad der foregår i hovedet på hende. Fordi England kan jo ikke klare sig alene. Det er der jo ingen af os, der kan. Og jeg ved fra, nu er det ligegyldigt hvem, fordi jeg skal ikke sidde her og udlevere nogen, men deres forventninger om for eksempel at det gamle Commonwealth med Australien, New Zealand og Canada osv., at det vil komme dem til undsætning, det kan de godt glemme. Fordi disse lande har meget større interesse i Europa, altså i EU, end i England. Venskab, ja. Så er det også det. Og det vil sige, at de vil sidde med et kæmpe problem, og det er så flot at slynge sådan nogle sætninger ud, og så ramme det ind i virkeligheden. Så altså måske er det ønsketænkning, men jeg har altså en eller anden forventning om, at der vil ske det i England, at der alligevel bliver mange, der siger, når tid nærmer sig, ikke nu, men om et års tid, siger, hov, var det det her, vi ville, da vi stemte? Og hvis de får skabt en tilpas bred diskussion om det, det er jo altid et spørgsmål, og det er det farlige ved folkeafstemninger, at de ligesom så, selvom den her bliver kaldt vejledende, så låser de alting bagefter. Der er ikke nogen, der kan gå ud og sige, hov, skulle vi ikke lige tænke os om her? Men der er så mange stemmer, der siger nu, jamen folk havde jo slet ikke anet jo ikke, hvad det var, de røg ud i her. At der er en chance for en anden. Og ellers så må de jo altså ind og finde de der lidt ynkelige ting. Men jeg synes ikke, der er noget, der ser løfterigt ud for England. Det er ikke så slemt for EU, selvom det ikke er godt. Jørgen. Altså egentlig det samme, jeg godt gentage lige. Der er kun én vej i Storbritannien, ud i verden, uden nogen form for medlemskab. Nej, men altså, jeg tror, man skal se lidt mere nøgtern på det, og så sige, hvad er det egentlig Schweiz har, hvad er det Norge har. Og det er selvfølgelig noget af det, det ikke kan kopieres, skal du kalde det, fordi du nævnte også det der med fri bevægelighed. Det er centralt i den aftale. Jeg tror bare, at nu har vi jo set Schweiz have meldt ind det sidste halvår her, at de også sætter nogle kvoter på dem, der kan komme ind i Schweiz. Jeg tror, det er noget af den samme model, vi skal gå efter til England, hvor det er, man har nogle handelsaftaler med EU og England, og så laver også nogle aftaler med, hvor meget arbejdskraft skal de egentlig tillade, der tager til Storbritannien, og selvfølgelig også omvendt. Så jeg ser det her som de indledende manøvrer omkring, hvem er egentlig måske de stærkeste lige i starten her, når man skal forhandle. Vi ved jo udmærket godt, og det ved Margrethe, og det ved jeg, at i næste halvår, der kommer det ikke til at ske ret meget, fordi man venter på afstemninger i Holland, i Frankrig, i Tyskland, inden man kan sætte sig til forhandlingsbordet. Og det skal vi afslutte, inden at vi egentlig når ud af 2018 også. Så det handler om her,
tror jeg, det er ligesom at få afstemt nogle forventninger til, hvem tager den store regning til at starte med, hvad har I forpligtet jer til som England, og hvad forventer vi som EU. Og EU står jo også i den situation, at giver de for meget til England, så kommer der mange andre lande og beder om det samme. Så det er en svær forhandlingssituation. Men jeg tror, at det vil være forkert at sige, at det er vi færdige med, inden vi er ude af 2018. Det når vi simpelthen ikke. Så man får kun lavet de store linjer, og så må vi tage den derfra. Jeg tror også, at alle sammen ved jo, at vi kan ikke klare os uden at handle sammen. Det er det, der har skabt velstanden i Europa, uanset hvad land vi egentlig diskuterer omkring. Og der skal man så også sige, at der er nogle lande, der har valgt at bruge en anden model end at være med i EU. Altså betale sig fra det. Og England får også en regning her. Man skal bare ligesom diskutere, hvor stor skal den være. Så det er det indledende manøvre, vi ser lige nu, som jeg ser det. Så vil jeg bare sige, at altså, jeg har bare sympati for det, du siger, men jeg tror overhovedet ikke på det. For det første får Schweiz næppe lov til at lave det, de er i gang med nu. Der er jo rejse. Altså, hvis de vil have fri bevægelighed for dem selv, så bliver de altså nødt til at acceptere til begge sider, og så den går jo ikke. Og det som jo en af de gode ting, der skete med Brexit-afstemningen, det var jo altså, at der gik jo et spjæt igennem Europa, og nu er der blevet, altså Europa er rykket tættere sammen, og der er betydeligt mindre af det der med arm, kan vi ikke få lidt her, og kan vi ikke få lidt der, end der var før. Altså, der havde vi stået i en meget mere besværlig situation, hvis det var blevet et ja i England, og de så havde fået den der lidt mærkværdige særaftale, som var blevet aftalt med Cameron. Og lige siger også, at England har utryggeligt sagt, at de ikke vil have en norsk model. Og Norge er jo med i alt undtagen beslutningstagningen. Altså, de er jo stort set med i det hele. De overtager jo alle vores regler det hele, og har den fri bevægelighed. Nej, jeg tror, vi står over for noget, der hurtigt kan udvikle sig til en regulær katastrofe for først og fremmest England. Fordi de har ingen forhandler, jamen, og de har jo ikke forhandlet noget som helst de sidste 40 år. De aner ikke, hvad de skal gribe og gøre i, og det kan jeg jo høre. Og når jeg taler og lytter til eksperter fra England, der er vant til at sidde med det her, de står jo også med børsterne stridende herude og siger, hvad sker der nu? Ikke? Fordi de kan ikke nå at få de der ting på plads. Og det var jo øvrigt, så vidt jeg ved, England selv, der insisterede på, at den der artikel 50 i sin tid skulle være sådan hård at køre og kun over 2 år. De siger, at det vil tage 10 år at få lavet de der aftaler. Og hvad der så sker, altså det er simpelthen ikke til at... jeg synes, det er helt, helt uforudsigeligt, hvad der sker. Og det bliver meget dyrt for England. Jeg er bare nødt til at sige, Margrethe, altså Schweiz har jo fået accepteret den model med, at de stiller de her ligesom kvoter. De kalder det ikke kvoter, men det er målsætninger om, hvor mange kan vi acceptere i hver gruppe. Altså mangler man håndværkere, så kan Schweiz gå hen og sige, nu kan vi ikke tage flere håndværkere. Så det er jo sådan en model, der egentlig findes. Betyder det så også, altså det er du så fuldt nøje, betyder det så også, at der er begrænser, hvor mange schweizere, der må komme ind i Europa? Det er kun dem, der er tilgængelige for Schweiz. Det betyder jo bare, at man skal se på, at i Schweiz for eksempel, der er der en stor, altså jeg tror det er 26%, der ligesom er indvandrere til Schweiz. Og der har man sagt, når vi er oppe i den kategori, så må man gerne have de her, altså så har vi forståelse for, at man har nogle behov for at bruge nogle mekanismer. Og det er det samme, jeg tror, det er bare min tro, at det kan man godt tage sammen med England og så sige, okay, der er nogle områder, hvor vi ved, der har været pres på, så der kan vi også lave en model i den stil. Jeg siger ikke, det bliver helt nøje, en-til-en model. Jeg siger bare, at vi er jo ikke set ud fra europæisk synspunkt, sådan at vi bare siger nej til alt. Vi prøver at få det til at fungere. Det tror jeg også på, at man prøver med England. Jeg er enig i, at det får man ikke klaret i den her periode, på man kun har et år til at forhandle de her ting. Men jeg tror, man får ligesom trukket de store linjer op, og så må man tage resten af forhandlingerne på et senere tidspunkt. Altså, men vil det ikke betyde, at hvis det bliver gennemført, eller at det bliver en regel, så kan stort set alle, eller så kan alle andre, de øvrige 27 lande, altså så er Storbritannien ude, jo komme med det samme.
Jo, men det er jo heller ikke nogen skade til, at man siger, at hvis det er, at der er nogen, der er for belastet på et område, at det, der har de så en slags nødbremse, i stedet for, at man bare skal lade stå til, hvor der, man ved, der er nogle udfordringer for. Det kan være det sociale system. Så det er vel fair nok, at man siger, nu er man belastet så meget, at vi er nødt til at gøre noget. Det er vel sund fornuft? Altså, det vil jeg så sige, den holder ikke en meter. Hvis du undersøger i England, nu, det er ikke for at undergrave det, hvis du undersøger i England, hvem har tjent på den fri bevægelse, så har England tjent på den. Det har, altså, alt hvad der ligger af evidenser, viser, at det har været en stor fordel for England, og de har jo mange, der også arbejder i, jamen, lige må lige blive færdig her. Men evidenser er noget, de er blinkende blanke ligeglade med, men det er klart, at EU kan ikke gå ind og lave et vi-synes-system. Og det vil det i, altså Schweiz har jo en endnu mere udenforstilling end Norge har, men England er bygget på, at vi føler, vi synes. Og hvis det skulle til at brede sig i EU, så kan du godt lukke butikken. Så der tror jeg, at der bliver meget skrappe ting med at ikke tale om, at man gør det. Det er jo ikke det, at de, men hvad med alle de englænder, der er i EU i øjeblikket? Hvad skal der ske med dem? Det er jo heller ikke afklaret. Pludselig oplever vi jo, at sådan en som, hvad hedder hun, Sarah Hagemann, som er en af de fremmeste forskere i England på europæiske ting, og som de bruger meget, altså dansk, ikke? Vi havde hende jo i Europaudvalget her for nylig. Hun får pludselig at vide, at hun må ikke have lov til at være der og forske, fordi hun kommer derfra. Den ene absurde situation efter den anden opstår. Pludselig de jo oplever også, at de troede, de skulle have en masse penge til deres sundhedsvæsen. Bong! Så ramler de altså med 120 km i timen muren, ikke? Nej, jeg er gruer for, at vi får en... Altså, hvis jeg var englænder, ville jeg være virkelig rejseslagen. Og så kommer de andre... Skotland, Irland. Men man lige nævner det der med rammer muren med penge. Der er jo altså nogle forhandlinger, der er omkring, hvor meget skilsmissesummen, som det hedder, kalder man det, efter forhandlinger i Bruxelles. Så har man så lavet nogle forhandlinger og endt på, at man stiller krav til Storbritannien om en betaling på 418 milliarder kroner, for det er det, som de er forpligtet til, efter man altså aftaler. Så det beløb skal man så begynde med, om man så må sige. Det kommer nok længere hen i forhandlingerne, men det er blot, at det kommer til at koste, plus hvad man ellers siger, det kunne koste. De siger jo så, at de skal have alle deres investeringer tilbage. De sidder og regner ud, hvad er EU værd? Og så er det vores anden del af, altså, den kommer jo heller ikke til at holde. Nej, der må man også bare sige, at det er jo en typisk start for EU. Sige, at kom, det er jo ligesom ved et konkurs. Du stiller et krav til at starte med, og det ender jo med et helt andet beløb. Det er jo klart i sidste ende. Det er jo regnestykker, og det er nogle regnedrenge, der skal sidde og finde ud af noget der. Det tror jeg ikke på, er det endelige resultat. Men det, jeg lægger mærke til sådan set, det er jo selvfølgelig også, at Claude Juncker er ude og sige, at nu smider han et stykke hvidt papir på bordet, kan du kalde det, med 5 forskellige løsninger, eller muligheder, ikke løsninger, men muligheder på, hvordan vi nu skal diskutere, hvordan skal samarbejdet være fremadrettet. Det er da netop fordi, at man er nødt til at lægge nogle kort ud og så sige, vi forlanger noget af jer til at starte med. Her er måske nogle muligheder. Altså man skal ligesom prøve at finde... Det har noget med England at gøre. Det har der noget at gøre med, at man giver den klare indrømmelse, at det her EU, vi kender i dag, hvis man fortsætter med den, så rammer man også med 120 km i muren. Hvor det er, at man splitter det hele fuldstændig af. Det, han stiller op, det er, at det ene scenarie, den ene ende, det er, at EU fortsætter. Og den anden ende... minimum. Ja. Men der er ikke engang et scenarie, der hedder, at man EU ikke eksisterer. Og indimellem der er sådan forskellige muligheder. Det er ikke, fordi det er jo så ikke helt rigtigt, men pyt nu. Men altså, de har ikke noget med England at gøre, undskyld, jeg siger det. Nej. Og der er heller ikke nogen... Jamen, det har der altså du er nødt til... Nej, det har ikke noget med England at gøre. Ja, men der er nødt til at sige, når vi diskuterer Brexit her, hvorfor kommer han med det udspil? Det gør han jo, fordi han kan godt se, at hvis han ikke gør noget som helst, altså fortsætter samme linje, hvis Verhofstadt kører hans linje med, at det skal være en superstat, det hele, vi skal have ens regler over det hele, så brasser det hele fra hinanden. Jamen, undskyld mig, Jørgen, det er der ingen, der siger. Ikke engang Verhofstadt. Altså, det hedder mild overdrivelse frem af forståelsen, ikke vild overdrivelse. Det lærte jeg i sin tid. Jeg har ikke været god til det, men sådan. Men det her, det er, siger nu, den debat rejst. Og det, som gælder alle de der 5 scenarier, det er, vi er ikke der, hvor vi skal lave traktatændringer. Altså, vi bruger det, vi kan inden for de eksisterende traktater. Det er meget vigtigt at lægge mærke til det. Og
den første der med EU, som det er, jeg er helt uenig i, at det vil betyde, at tingene brænder sammen. Vi har stort set alle de europæiske demokratiske institutioner er der jo. Det, som der mangler i EU, det er, at vores egne politikere, ledere og for den sags skyld også nationale parlamentarikere, begynder at bruge det der demokrati. Men det kræver jo arbejde for, og sådan en hel masse bandeord. Og så længe man bare kan lægge tilbage til og så sige, det er også de andres skyld, og det er også dem dernede, og jeg behøver ikke at løfte en finger, så får vi ikke det her til at virke. Demokrati er en byrde. Demokrati er en opgave, og det er først, når man opdager hele vejen igennem, at hvis vi bruger det her, så kan vi lade det fungere. Når jeg, og så, ligesom, hvis vi meget hurtigt siger det, det er jo så den første, det er den, at vi sådan set ikke laver noget om, men tager sammen, så vil rigtig meget kunne ske. Så har du den, hvor man siger, nu kører vi tilbage til bare i gamle dage det indre marked. Det ville nu nok kræve en traktatændring, for så skulle man jo af med parlamentet igen, og det er jo dog nok det indre marked. Det er bare det gamle frihandelsområde. Det har no way at gå. Så har du den der tredje, som er den der lidt svar til better regulation nu, ikke, hvor man skal se på, så vidt jeg husker, det er nummer tre, hvor man skal se på, skal vi se på, hvad der er væsentligt, altså bigger and big things og smaller and small things, som de har sagt. Det er bare, det indrømmer selv Juncker. Det er jo et politisk slagsmål, og vores regering derhjemme siger, nu skal vi nedprioritere miljøet. Du kan ikke bruge den til noget endnu. Det du kan bruge det til, det er egentlig bare at sige... Hvad er det med England at gøre? Jo, det har noget at gøre med, at hvis vi fortsætter med den her vej, vi er ude af her, så tror jeg bare, at så bliver befolkningen træt af det system, vi kender i dag. Og det er derfor, at jeg tror, at Juncker har set sig selv nødsaget til at komme med et eller andet, hvor man siger, okay, hvordan kan vi imødegå befolkningen skeptisk over for det her system. Altså, jeg forstår da godt, når en statsminister som Lars Løkke eller Helle Thorning, det er ligegyldigt, hvem vi har som statsminister, ikke engang tager sig af at få fjernet, man kan kalde det Strasbourg eller Bruxelles, altså det her rejsecirkus, vi har en gang i måneden. Når man ikke engang vil tage sig af det lille problem, så betyder det jo bare, at man har en kæmpe stor problem med at forklare befolkningen, hvad det her cirkus går ud på. Og derfor der så jeg gerne, at David Cameron, dengang hvor man diskuterede hans krav, der skulle man jo have taget ind, at det her rejsecirkus skal holde op, fordi vi kan ikke forklare befolkningen derhjemme. Jeg har svært ved at forklare det i hvert fald. Det kan godt være, at alle andre synes, at det går så godt med at forklare dem, hvorfor vi rejser herinde en gang i måneden. Du ved godt, hvorfor, ikke? Jo, men det var franskmændene, der fik det ind. Ja, ved du, hvorfor de fik det ind? Det var, jamen, da vi havde stemt nej til Maastricht. Jamen, hey, men det lovligt gør jo ikke, at vi har det her skrammel. Nej, jo, det lovligt gør det desværre, men det rimeligt gør det ikke, der er du ret i. Ja, og det er derfor, jeg synes, at man skal gøre noget ved det. Hvis man ikke tager det alvorligt, befolkningen siger, og hvad de er bekymret for, så har vi bare endnu større udfordringer. Men Jørgen, jeg er enig med dig i det, men det er præcis det, jeg sagde. Så længe de der politikere, altså det er igen ikke systemet, der skal bygges om. Det er ikke huset, der skal laves om. Det er husets beboere, der skal begynde at bruge det ordentligt. Du siger det jo selv nu, når de ikke engang... Du er nødt til at finde ud af, hvad beboerne er utrygge ved. Nej, fordi nu snakker jeg om to slags. Jeg snakker om dels dem, der aldrig får noget at vide. Vores borgere, vores presse gider jo heller ikke. Vel, vores presse gider heller ikke. De har ingen journalister, eller meget få journalister hernede. Nej, det gider de ikke. Nej, altså, de journalister, vi har, gider godt, men de kan ikke komme igen med det derhjemme. Så længe vi mangler politiske ledere, og det gør vi nogenlunde over en bank, til at gå ind og sige, nu tager vi et fælles ansvar for det, vi selv har været med til at vedtage. Det vil de jo aldrig indrømme. Det, de selv har været med til at vedtage. At vi politikere, os der sidder her i parlamentet, bliver meget mere enkle og fortæller ordentligt om folk, i stedet for altid at starte med at sige, at det er meget, meget svært, og der er ikke nogen, der kan finde ud af, så bliver folk jo sådan det. Så viser det sig, at du kan sagtens forklare 9. klasse, hvad det her går ud på. Så det synes, det er smadret spændende, hvis man taler ordentligt til mennesker. Og det, jeg i den grad savner, det er, at vi politikere over en bank tager vores ansvar på os i den her sammenhæng her, og taler ordentligt om det. Og du har da fuldstændig ret, at hvis man fortsætter, som man gør nu, og ikke gør det, og bare siger dem dernede, og lader som om, hvis du tror, at de bliver bedre af, at man begynder at sætte kanapper på huset, eller rive fløje ned, nej, det gør ej. Det er ikke der, vi flytter det. Vi begynder først at flytte det her, når folk kan se, hvad betyder det, at vi kan løse de her ting sammen, når de kan se, rigtig mange af de her ting, vi står med, kan vi ikke løse alene. Når de for eksempel begynder at tage skattesvindlet alvorligt. Det har dit parti stemt imod. Jeg ved godt, at vi bare skulle tage den enorme skatteunddragelse, hvor Holland er nogle af de værste. Vi begynder at tage det alvorligt og sige, at vi kan gøre det her sammen. Men så skal vi også stå sammen, for ellers kan vi ikke. Så tror jeg, at folk vil begynde at føle,
Nå ja, så begynder at kunne se det. Og du kan godt forklare det, Jørgen. Ja, men jeg synes bare, at du starter et helt forkert sted. Hvis det er, du vil bygge huset om, før du ser, hvordan det skal gå ud. Nej, jeg vil gå ud og spørge befolkningen. Og det er det, jeg gør. Hvad mener du med spørge befolkningen? Du og jeg, vi er repræsenterer befolkningen. Det er nemlig derfor, vi går ud og snakker med dem ude til... Det gør jeg da også. Ja, men når jeg så snakker med dem, så siger de også det her med, hvorfor har I de her to... sager, I flytter rundt hele tiden. Det er jo sådan en lille ting, hvor man kunne ændre. Hvad svarer du? Hvad svarer du på det spørgsmål helt konkret? Jamen, det er netop, at det er i parlamentet her, vil vi jo gerne lave det om. Det er jo stats- og regeringscheferne, der skal løfte og lave også en traktatændring for at lave det om. Og det skal desværre ske i enighed. Jo, men jeg er enig bare, med det. Men det er jo bare det, så længe vi lader køre videre af den Jørgen, vil du, at du, jeg håber da, når du er ude, og du har sagt, ja, det er bims i bolden, men altså, så begynder du at snakke politik forhåbentlig. Selvfølgelig, men jeg siger bare, så når det er, at vi som politikere, stats- og regeringslæger, ikke tager fat i det og ændrer det, så betyder det, at vi bare lever i vores egen lille boble. Nej, det gør jeg. Det gør så. Jeg tror, vi har meget forskellige møder. Jeg forklarer det. Jeg siger, det var Frankrig, der lavede det, fordi og det kræver enstemmighed, og jeg er træt af, ikke engang den danske regering, der støtter os. Men altså, undskyld mig, i forhold til de ting, vi i øvrigt står med her, så er det altså et marginalt problem. Ja. Og hvis vi får tabt os... Du er nødt til at føre til den debat omkring England. Fordi at det hele handler jo om... Ikke England, de har ikke kæmpet for at få det her ophævet. England har intet gjort for at få det her op. Margrethe, vi snakker om Brexit, og der er det bare, hvorfor fik de et nej? Det var fordi, at med de her ting, som David Cameron jo satte på dagsordenen og skulle diskutere, så var befolkningen bare ikke tilfreds, og derfor fik de et nej og et leave. Men der var ikke nogen, der snakkede Strasbourg og Bruxelles. Nej, men det var derfor, jeg siger, de mangler de der ting, der er borgernær. Ja. Så skal vi lige også vende tilbage til sådan mere til Theresa May's der. Hun havde nogle kunne man godt sige vilde udtalelser omkring det sådan meget kontant jo, som jeg er indledt med at sige. Og en af dem det er jo at det indre marked, de skal absolut topprioritet, det er en britisk adgang til indre marked med adgang forbudt for arbejdskraftens frie bevægelighed. Og det får de ikke. Hvad siger I? Hvad siger I til det? Hvad siger du til det? Det får de ikke. Ja, men det kan de ikke få. Hvorfor får de ikke det? Fordi du kan ikke lave sådan en der, hvor de vil sige, at den der pink juice, altså den der, vi snupper lige vores tag-selv-bord her. Og det er der så stor enighed om i Europa nu, altså i EU. Mere end der måske har været før. Og jeg tror selv, Danmark var klar, at den går ikke. Selvom man det også har haft lyst til at sige det en gang imellem fra dansk side. Og det vil sige, og det ved de også godt. Altså jeg har ikke hørt dem sige i lang tid, at de skulle få det indre marked. Det er altså flere, det er måneder siden, at ledende englænder har sagt det. Det er 2 måneder siden, det er sidst, jeg har noteret det. Jo, men de er klar over, at det er muligt, den er et sted hjemme. Men hvad de så får, altså man kan godt lave nogle aftaler, men hvordan de skal se ud, fordi vi har ikke ligesom, jeg mener, da de i sin tid havde den afstemning, de havde dog nok plan A, at de havde slet ikke plan B i England. På det der. De vidste ikke engang selv, hvad det var, de stemte om. Selvfølgelig får de nogle aftaler på forskellige områder. Ja. Men, fordi at, bare det samme spørgsmål som til Margrethe. Får de, de siger, ja, vi vil have fri adgang til det indre marked? Nej, det er ikke lige i den form. Altså direkte kan du ikke lige sådan sige, at de bare får adgang, og så får de også ligesom lov til at lade være med at bare tage imod folk. Jeg tror, der finder man en løsning, ligesom man har gjort med Schweiz, hvor man siger, okay, når I nogle bestemte mål eller udfordringer, så kan I have nogle tiltag, der gør, at man ikke bare kan vælge frit. Så jeg tror, at det her det er en del af det, der er hele humlen i at lave en god aftale mellem EU og England, at man både vil handle sammen, og man ikke har for mange forhindringer på det område, men også, at man ikke har direkte, hvad skal man kalde det, fri adgang til England som EU-borger. Så der bliver nogle ting at arbejde med der, men der, en eller anden aftale kommer der på det område. Det tror jeg. Ja, og det er vel også meningen et eller andet sted. Jo, det gør der, men det bliver der ikke en, der kommer bare i nærheden af det, som Norge har, eller for den sags skyld Schweiz har. Ikke i nærheden af det. Men mindre de, og så skal de til at besinde sig voldsomt meget på, hvad det var, der gjorde, at de meldte sig ud. Og de kan jo ikke komme med, altså med Schweiz, som har været et indvandrerland på en anden måde. De har haft masser af italienere, ikke mindst, i Schweiz altid.
synes stadigvæk, det er en lidt håbløst beskrivelse. Jeg tror, at den har svært ved at holde i, men det er så, hvad det er. Men hvis England skal komme og sige, at vi synes, for de kan ikke dokumentere det, vi synes, at vi er nok, den går altså ikke. Og det vil hele Østeuropa jo med samlet og med god grund sige nej til. Ikke? Og hvis der skal gå sådan, hvis sådan en, vi føler, at vi har sådan, vi føler, at det er uretfærdigt over for os. Altså Jørgen, den bare holder rolig, ikke. Margrethe, det kan jeg selv sige til dig, det er jo ikke den måde, den aftale fungerer på, heller ikke til Schweiz. Nej. Det er jo nøje dokumenteret, hvor er det, jamen, man har nogen. Jamen det siger alt, du har dokumentation i England, viser det modsatte. Men det er derfor, jeg siger, det er derfor, jeg lænede op af den aftale med Schweiz har, fordi de skal dokumentere, at de har et problem. Det kommer England jo også til. Det bliver jo ikke bare sådan med, hvad vi føler. Altså, fordi jamen, det kan de. Altså, det var jo, det ved jeg jo fra nogle af dem, der har kæmpet Remain-kampagnen. De siger, det er fuldstændig fortabt. Fordi når vi står og lægger de der facts på bordet, så fordi der var en massiv presse i England, der kørte Brexit. Altså de eneste, der gjorde det modsatte, det var den der avisen The Guardian. BBC kørte Brexit. Det var The Guardian, og det var Independent og ganske få andre. Og så kørte ellers massivt pressen på Brexit. Og det vil sige, at der var ikke ørenlyd for en savlig, hvad er det vi for nogle reelle problemer, vi har. Den debat var der ikke. Vi har ikke oplevet noget lignende i Danmark. Men problemet ville være, hvis vi følger Margrethes tankegang lidt og siger, jamen det er jo nok nogen, der har fortrudt og alle de her ting, så er det jo kun det, så respekterer man igen ikke de folkeafstemninger, der er rundt i de forskellige lande. Og derfor er man nødt til at finde nogle løsninger, som alle kan leve med, som jeg ser det. Og det er også derfor, man vil sige, jamen, den afstemning har vi haft, nu skal vi finde løsninger. Men nu skal Jørgen, sig mig lige engang, nu siger du sådan. Men det er jo det bliver den sidste bemærkning. Ja, det er det, jeg synes, gør det meget, meget farligt. For det første var det jo ikke sådan, så det var jo ikke engang 70%-30%, det var ikke 60-40%. Det var en 5% forskel. Ja, 51-47%. Derimod har du så, hvad hedder det, Skotland, vi har Nordirland, vi har en masse af de der andre ting også. Vi har de unge, som i stort tal stemte ja. Jeg siger ikke, at man bare skal se bort fra, men jeg siger, at det kunne give god mening at sige, når vi er fremme, og vi kan se, hvor vi lander. Okay, og det er det her, I ville. Og så tage en folkeafstemning til. Ikke bare køre hen over den, der var. Det kan man ikke gøre. Men sige, nu spørger vi en gang til. Vi skal slutte tiden, men vi skal nok fortsætte. Det kan jeg godt love. Tak til Margrethe Auken, SF-medlem af Europaparlamentet, og Jørgen Dohrmann, Dansk Folkeparti-medlem af Europaparlamentet, og tak til seerne.